Løkken i Nordjylland er mødestedet for Danmarks bedste paraglidere. En faldskærm, en høj skrænt, og så gælder det om at komme så højt og så længe i luften som muligt. Men det er med livet som indsats at dyrke paragliding. De er nogle af verdens bedste til at få en 25 kvadratmeter skærm til at flyve hurtigt og langt. De er altid på farten. Den ene dag Venezuela, den næste Løkken i Nordjylland. Hele verden er deres arbejdsplads. Himmelrummet er deres legeplads. Pengene er få, berømmelsen er svær at få øje på, og risikoen for, at de slår sig ihjel, altid til stede. De er vagabunder, eventyr, voksne børn, eller slet og ret adrenalin-junkies på jagt efter det næste fix. Paragliding er et liv i tynde tråde. Det vil være fjollet i den her branche og frygte at slå sig ihjel. -30-årige Mads Søndergaard fra Nordjylland har vundet dansk og nordisk mesterskab. De seneste 5 år har han været professionel paraglider og er i dag den eneste danske mandlige deltager i det omrejsende World Cup-cirkus. Jeg tror måske, jeg forsøger på at være ærlig over for mig selv og sige, at jeg vil helst have så mange perioder med tilfredshed og glæde som muligt puttet ind i mit korte liv. Han begyndte at flyve i 90 og opnåede sit bedste resultat sidste år, da han blev nummer 2 i en afdeling af World Cup'en i Frankrig. Hans flyvestil er en balanceakt mellem frygt og fornuft, har en universitetsgrad i kommunikation og ligger en akademisk distance til egne bedrifter i luften. Problemet med grænserne er, at de ikke er til at se, fordi det er luften, der definerer grænserne. Så egentlig kan man sige, at vi toger rundt med bind for øjnene og forsøger at finde dem. Og en gang imellem, når man finder dem, så er det som regel et tegn på, at man er trådt over. Og det er jo totalt uacceptabelt for nogen, og et fantastisk kick for andre. -29-årige Robert Withall fra England er veteranen. Vandt i en alder af 21 år det første officielle verdensmesterskab i paragliding. Flyvestilen er konservativ. Han er totalt egenrådig, har erfaring til at tro på egne beslutninger og modet til at gå sine egne veje. I want to be different, and I want to fly and have fun and just do what my body tells me is good to do. Not even my brain, just my body. Han er ansat som testpilot hos skærmfirmaet Firebird i Tyskland og er varm fortaler for, at der flyves med mere sikre vinger. Et lidt dobbeltmoralsk synspunkt, for de vinger, han selv flyver med, og dermed har været med til at udvikle, regnes for at være meget farlige. So long as I'm alive, then just keep pushing, it's more fun. But carefully. I do understand that it's very easy to die, believe me, I've come close enough, often enough, but maybe the interesting part of life is on that line for me. So I like to play on that line quite a lot. Jag är känd för en flygstil som är ganska dumdristig, kanske jag kan säga. -27-årige Peter Brinkeby fra Sverige har haft en kometkarriere i international paragliding. Efter blot et par år i World Cup'en strøg han op på en 4. plads i den samlede stilling i 96. Men i september 97 røg han ind i en meget alvorlig ulykke. Hans flyvestil er chancebetonet. Han flyver sine egne veje.
Ofte ikke på basis af rationelle overvejelser, men per intuition. Vi skal ud i naturen, og vi skal helst have et bjerg. Det her det er sådan lidt det næstbedste efter et bjerg. Og så skal det være, så kommer vi højt op, og vi har udsigt, og det skal være godt vejr. Det kan ikke lade sig gøre i regnvejr. Så naturoplevelsen er stærk. Det är otroligt känsla. Flygning, det har alltid varit en dröm för människan. Och det här är ett väldigt enkelt sätt att uppnå flygning. Att vara i luften. But once my feet are off the ground, then I don't think of anybody. There's no policeman going to come and tell me not to do something. I can be as crazy as I want down here. I can't drive my car as crazy as I'd like to drive it because there's a police problem. But once I take off into the air, then it's just my personal expression. I can do exactly what I want to do. I can fly down the ridge. There's no speed limits. There's no one-way streets or anything. It's just, it's the closest thing you can ever get to real freedom. Frygt, det er når man ikke længere er sikker på, at det går godt. Hvis ikke jeg kan rationalisere den bort, så er den reel. Hvis jeg sidder i en flyvemaskine og er nervøs, når den starter, det kan jeg jo godt finde på, så griner jeg mig selv og sidder sådan og spiser nogle peanuts og lader som ingenting. Fordi den er indbildt. Mens at hvis jeg sidder i dårlig luft over en eller anden klippesprække et sted i Sydspanien, og det går op af med 10 meter i sekundet, det ene øjeblik er ned af med 10 meter i sekundet det næste, så er jeg godt klar over, så er frygten ikke indbildt længere, så er den meget reel. Og så er den jo kroppens forsvarsmiddel, sådan så at alle sanserne er på toppen, så man foretager sig det, man skal. Paragliding, det är en ganska farlig sport. Det är fruktansvärt trevligt, fruktansvärt skoj. Men man utsätter sig för något mer risker än vad man gör när man sitter i ett madrasserat rum. Om du förstår vad jag menar. Det är mer risker, men det har jag kalkylerat med hela mitt liv. I've always been pushing, not the limits, but I've always been exploring the flight envelope. That's how much flying we can really do and in what conditions, because somebody has to. Så kommer der et langt stykke, hvor man tror, man er verdensmester, og det er der uheldet sker. Allan Johansen var for få år siden blandt de bedste paraglider i Danmark. Efter en alvorlig ulykke besluttede han at stoppe på landsholdet. Risikoen er blevet for stor, skærmene for hurtige og farlige, og trangen til at flyve konkurrence, ofte under ekstreme forhold, overskygges nu af frygten for, at det kan gå galt igen. I dag flyver han kun under kontrolleret forhold, og når han underviser andre i sin egenskab af instruktør. Vi var 10 mennesker samlet til landsholdet her i foråret i Italien, og der prøvede vi i skab bare at lave en statistik på det, og vi fandt ud af, at 9 ud af 10 på landshold havde haft et uheld eller haft brækket et eller andet. I've had some forced landings and used my rescue parachute and crashed into hills and luckily got up and walked away, but it's always pilot error in the end. Paragliding er farligt og dyrt. De store skærmfirmaer investerer enorme summer på at vinde den prestigefyldte World Cup, som afvikles i bjergrige områder verden over. De firmaer, som bygger skærmen, er jo interesseret i at være dem, der er med til at vinde World Cup'en og VM og EM og sådan nogle ting. Så det er klart, de forsøger på at få dem til at yde så meget som overhovedet muligt. Det udstyr, vi har nu, det befinder sig så tæt på grænsen af, hvad man egentlig kan gøre med en vinge, som ikke har nogen intern struktur. De er jo kun lavet af nylon og intet andet.
og vi flyver med noget, som kun er udspilet af luft. Der flyver vi 5-66 km i timen, og det er grænsen. Og det er i grunden også langt forbi grænsen, kan man sige, fordi når der er noget, der går galt med de hastigheder, så går det grueligt galt. You have to be very aware of how good you really are, or how bad you really are. It's often very easy to convince yourself that you're better. Konkurrenceflyvning foregår ofte under ekstreme forhold. Det er ikke ualmindeligt at ryge ind i en luftboble, der stiger med 10 meter i sekundet, og som går helt op til 4.800 meters højde. I kraftig medvind kan fartmålerne svinge sig op på 110 km i timen. När man flyger i en tävling så ungefär som ett cykelrace kan man säga. Man är en stor klunga tillsammans med många piloter. Och sen så är det någon från den här klungan som försöker sticka framför. Och den här killen som sticker framför, han letar hela tiden efter någonting, efter uppåtstigande vind. Så han tar chanser. Han kan lätt trilla ner medan de andra, de som är här bakom klungan som följer efter, de tittar bara på honom och ser att det där går inte, det är bäst vi stannar här. Och jag är väl en av de killarna som oftast är ute och tar chanser. You can push your limits against yourself, that's easy. But never push the limits with nature, because it'll kill you and it won't even think about it. Det er farten, der tæller. Derfor er vingerne udviklet til at kunne flyve så hurtigt som muligt. I takt med at tempoet de senere år er steget, er kravet til piloternes evne til at reagere hurtigt øget, og flere kommer til skade. Det er lige ved at gå galt, men ikke går galt, så er det glemt 20 sekunder efter. Sådan fungerer den menneskelige hjerne til synligheden. Til så sker det jo så, at der mangler de der 20-30 cm i, at man lige ryger forbi klippesiden, eller hvad man gør. Og så rammer man så, og så kan man huske det. Dengang, hvor det gik rigtig galt, der lå jeg også fløj på en skrant i alt for meget vind. Og blev trukket med op bagover, og skærmen klappede totalt sammen i rotorne og faldt 15 meter ned på den ene side. Og brækkede armen i 12 stumper og slog nyren og fik ind af føren rykket fra i den ene side. En dag med mycket åskmoln, höga vindhastigheter och väldigt turbulent. Och vi tävlingsflög och vi kom in i en heter det gastfront. Väldigt hög vindhastighet och väldigt turbulent. Och min skärm klarade inte riktigt av, eller jag klarade inte av de förhållandena riktigt. Så jag slog i backen väldigt hårt, bröt många ben i kroppen. I was in Switzerland in a competition. Very turbulent, rough conditions. And I probably shouldn't have been flying really, but I was, and I got a big deflation, very low to the ground, and it was a case of you need to think very quickly. So I just threw my reserve, my rescue parachute. It opened just in time, and I landed on a runway, and then was dragged, I don't know, 100 meters down the runway by my rescue parachute and my other parachute. Jag tycker om att ta risker, och när jag gör mig illa, när jag skadar mig, då vet jag om att det här var farligt, nu känns det. Men det borde inte ändra någonting av mitt medvetande. Om jag blir rädd för skärmflygning efter den här olyckan, då hade jag antagligen inte förstått hur farligt det var innan. None of them are bad if you walk away from them. That's the main thing. Believe me, there's a lot to run away from in this world. You know, people, they're going to judge me, or they judge me by their standards. But my standards are very different. You know, I'm very content with everything that I do, and I'm very happy. And maybe I'm running away, or that's what they see. But I see myself challenging everything, because I won't conform.
I don't want to conform. Det er ligesom meditation. Det har alle elementer af menneskelig forbedring i sig. Fordi man bliver bedre, og man lærer sig selv bedre at kende, og man får sandsynligvis øget selvtillid og øget selvværd. Og så får man øget fysisk velvære oven i købet af at være ude i naturen altid. Og så får man jo så lige naturoplevelsen oveni. Det är inte det att jag vill ta risker. Det är det att jag vill leva och jag vill ha roligt. Förlåt, roligt, det är fel på danska. Skojigt. Jag tycker om att vara lycklig. Och skärmflygning, eller vad man kan säga äventyrssporter, det är för mig ett sätt att vara lite mer lycklig. Jag tycker om att känna att jag lever. Live strong and die when you die. It doesn't... I don't think I'm going to die young. I should imagine I'm going to be sort of some funny old geezer hanging out on some corner smoking cigarettes and being old and happy, I hope. But I don't know right now. Maybe I don't make it. But if I don't make it, I've had a damn good time, so it doesn't really matter anyway.